Hvis du gerne vil indsætte en mappe, som du har arbejdet med i Google, det kan være i Google Docs, så starter du med at klikke på redigér, og du sætter din cursor det sted på siden, hvor du gerne vil have mappen indsat. Klikker på indsæt og på Google Drive, klikker på mappe, og herinde ligger så alle de mapper, som du har arbejdet med i Google. Du klikker på den mappe, som du gerne vil indsætte. Det kan være denne her, hvis vi vælger. Klikker på vælge og klikker på gem. Nu kan du så vælge at placere mappen det sted på siden, hvor du gerne vil have den liggende. Det kan være her i venstre side, hvor den ligger. Du kan også vælge at centrere mappen, eller du kan vælge at have den liggende helt ude i højre side. Vi vælger at centrere mappen, og vi klikker på gem. Herefter bliver alle de mapper og undermapper, dokumenter og forskellige filer, som ligger inde i den her mappe, de kommer nu frem i sitet her, og dem som så er inde på dit site, de kan så vælge at åbne mapperne og se nærmere på de ting, som du har arbejdet med.